Så har vi den 15. september, og vi er færdige på camping for i år. Og så holder vi lige her på vores lille parkeringsplads her, og lige får vores kaffe, som vi plejer. Vi skal holde tradition, når vi lige... Rigtig dejlig vej er blevet, da solen skinner. Og vi får lige en kop kaffe her, og en lille pause, inden vi skal videre.